så YouTube, det er Tropony her igen, og jeg er Asger med igen, og det har vi næsten i hver video. Men her, der skal vi lave en blindtest med forskellige colaer, og så skal vi bedømme, så skal vi gætte på, hvad for nogle det er, og så skal vi sige, hvad for en vi synes, der smager bedst fra 1 til 5. Vi har 5 colaer. Vi har Pepsi, vi har Coca-Cola Zero, vi har Coca-Cola, den originale, og så har vi Pepsi Max, og så har vi en Cola, American Cola. Og så vil vi ellers bare gå ind, og så vil min far komme og hælde det op, og vi ved ikke, hvad for en glas. Så yes. Så er vi tilbage, og nu skal vi til at smage det. Jeg tænker, skal vi ikke bare tage straf for den her ende af? Jo. Så. Det smager ikke som noget, jeg har smagt før. Synes jeg. Hvad gætter du på der? Jeg tror, det er Pepsi Max, faktisk. Tror du det? Det tror jeg. Jeg tror, det er den her American Cola. Kom, lad os sætte den tilbage igen her. Okay, så lad os gætte på, hvad for en det er. Jeg siger det nu. Skal vi smage alle sammen først? Ja. Okay. Ja. Prøver vi den næste. Hvad er det? Det ved jeg ikke, Pepsi Max. Jeg tror, det er et eller andet normalt cola, eller så det er American Cola. Jeg tror, det er Coca-Cola Zero. Kan man godt smage forskel? Ja. Ja, jeg tror, det er der. Okay, så gætter vi på den. Det er færdigt. Så er det den næste. Det er originalt. Det går godt. Det tror jeg. Original Coca-Cola eller Pepsi Max er det der. Jeg tror, det er original Coca-Cola. Jeg tror faktisk, det her det der amerikan. Det der, det er normalt cola. Nej, fordi det her det er meget sødere, fordi i normal cola der er der sukker i det. Det er der ikke, eller det der. Der er sødestoffer. Sødestoffer i. Det var sødt. Den er svær, synes jeg. Jeg ved bare, det ikke er Pepsi Max. Ja. Eller Pepsi. Skal vi smage den næste? Jeg tror faktisk den første der, det tror jeg var Pepsi. Jeg tror den der, det var den der American Cola, og så tror jeg, det der, det er original Coca-Cola. Ja. Skal vi smage den her? Ja.
gætter på, at det her det er Pepsi. Amerikansk. Nej, ikke Pepsi og Pepsi Max. Okay, så den sidste. Jeg tror, det er det amerikanske. Det er det helt klart. American. Det må det være. Det smager godt nok dårligt. Mm. Okay, så skal vi give den, hvad for en vi bedst kan lide. Ja. Vi skal nok lige lægge den den anden. Okay. Jeg giver min første plads til den her. Jeg ved ikke, hvad for en det er. Min anden plads, det er den her, vil jeg nok sige. Tredje plads. Den her. Og fjerde plads. Den her. Og så femte pladsen. Den er godt nok ulækker, den der sidste. Den sidste skål. Jeg giver min første plads til den der. Og jeg ligger lige sådan her. Selvfølgelig min femte plads til den her, som er dårlig. Så tror jeg giver min fjerde plads, der giver til den her. Så har vi anden og tredje plads, og jeg tror jeg giver den til den her og den her. Okay, nu skal vi så placere dem. Altså, jeg vil sige, den her, det er Pepsi. Vil du godt sige det? Pepsi Max. Det er faktisk godt. Og den der, det er normal Pepsi. Normal Pepsi? Ja, det vil jeg også sige. Så den der, den her, det er den der. Og så er det bare de der to. Jeg synes, den der, den var meget sød. I forhold til, hvis det skulle være zero. Så jeg synes, vi skal placere den her. Og så bliver det zero her. Og så tror jeg bliver. Så kommer min far lige og bytter om, hvis der er nogen, der er forkerte. Det er sket. Ja. Hvilken en havde I på førstepladsen? Hvilken en havde du på? Jeg havde på min første plads den, som vi tror er Pepsi Max. Mm. Jeg havde normal Pepsi. Og du havde normal Pepsi? Fordi? Den, jeg troede. Den, jeg tror. Der er to, der er helt rigtige. Er det de to? Hvilke to tror I, der er helt rigtige? Den her og den der. Ja, det vil jeg også sige. Den aller sidste, den er i hvert fald helt rigtig. Femmeren, den er rigtig. Den smager også helvede. Den er rigtig. Og den her, den er også rigtig. Okay. De her to er rigtige. Så skal vi have byttet noget op. Men de andre tre, de er ikke rigtige. Så tror jeg faktisk, at det er... Og så den her herhen. Og så den her herhen. Er det rigtigt? Er det jeres endelige bud? Ja. Eller... Nej, det er ikke rigtigt. Er det ikke? Der er ingen af dem, der er rigtige stadigvæk. Den der, den smager så sødt. Hvis det kan jo... Skal jeg give det rigtige? Ja. Sådan der. Nå. Asger, du kan bedst lide Coca-Cola. Original. Test i hvert fald. Og jeg kan stadigvæk bedst lide Pepsi. Pepsi Max. Og den der, vi er i hvert fald enige om, at den der American, den smager af helvede til. Så lad være med at købe den. Jeg tror egentlig bare, I vil sige tak fordi I gad at se med. Husk at smide den her. Husk at give den her video et like. Og så ses vi ellers næste gang. Ja, hej.